3 kontakt. Omstilling. Her kan du se, hvordan du omstiller opkald. Tag telefonen som normalt, når den ringer. Åbn appen og vælg herefter kontakter. Så kan du søge eller scrolle for at finde den person, du vil omstille til, og se, om personen er ledig, og trykke omstil. Du kan vælge mellem 2 forskellige slags omstilling. Blind og præsenteret. Hvis du vælger blind, bliver opkaldet omstillet direkte, uden du taler med din kollega først. Husk, at din kollega vil se kundens nummer og ikke dit, når der vælges blind omstilling. Du får besked, når viderestillingen er gennemført og opkaldet afsluttes automatisk. Hvis du derimod først vil tale med din kollega, inden du stiller et opkald igennem, vælger du præsenteret. Her er det nummer, du har valgt at ringe fra, som din kollega ser, og ikke kundens nummer. Hvis du bruger præsenteret, er kunden automatisk sat på hold, så man ikke kan høre dig, mens du taler med din kollega. Hvis den kollega, du omstiller til, ikke svarer eller er optaget, kan du afbryde, så vender du automatisk tilbage til kunden, der har været på hold. Hvis den kollega, du omstiller til, er ledig og klar til at modtage opkaldet, trykker du øverst, afslutter opkaldet, og samtalen er hermed viderestillet. Nu ved du, hvordan du omstiller opkald. Hvis du har brug for hjælp, kan du altid kontakte vores 3 kontakt-support-teams på 70 31 00 31.